men noget aldrig noget. Ej, det er jeg så ked af. Det er jo. Hun gør det. Jeg havde det været i morgen, så var vi også kommet. Det er meget, meget ked af. Men ros tilbage i Danmark, at det holder over. Ja, det må man godt sige. Kan du bære over med ham? Ja, ja. Det er godt. Men jeg har lige sagt for torsdag, så det er det samme problem. Kan du sige, det lige op med sådan der, de er advaret. Ja, ja. De bliver fjernet. Helt præcis bliver de fjernet. Altså hvis du, ja, de bliver lagt kl. 16, altså torsdag den 18. Ja. Det er på torsdag. De bliver lagt kl. 18. Langs havnen. Ja. Heroppe, og så op igennem Strøgcenteret, op omkring Brødhuset. De bliver samlet sammen igen kl. 23. Ja. Inden 23. Ja, ja. Fordi Artist Talk er til 21. Ja. Men inden 23. Ja. Nå, det skal jeg fortælle videre. Tak. Ja. Så, ja. Så der i hvert fald ikke skal gentage det. Det er meget, meget skidt. Jeg kan se, at virkeligheden overgår fantasi. Nå, det var da en af de nemme oplevelser, Ja, ja. at så blive jaget på arbejde. Ja, det er helt godt. Kan du ikke give en hint? Nej.